Jeg hedder Frede Østbegård og er 42 år og stiller op til kommunalvalget i Kloster. Yes. Dag og velkommen. Jeg har flere mærkesager. Det første er det sociale område. Bedre koordinering af udsatte gruppers muligheder i kommunen. Andet område, beskæftigelse. Bedre alternative beskæftigelsesmuligheder. Tredje område, de ældre skal have gratis motion. Det fjerde område er super god service i kommunen. Ja.